Hej, det er sådan. Jeg vil lige prøve at demonstrere, hvor man kan lave et stolpediagram eller prikdiagram her. Nu har vi nogle data inde. Det jeg lige skal til, det er at skrive på, hvor mange det er. Så er observation 2. Den er kun en af. Det er den første, det er den anden og det er den tredje. Så det er en af dem, det er den første og det er den anden. Så nu har jeg markeret de data. Der, så har jeg lyst til at komme op og lave indsæt af et punktdiagram, hvor det skal være i prikker. Så nu har jeg sådan set i udgangspunkt et prikdiagram, og nu har jeg lige lyst til at gøre den lidt pænere. Den kommer lige fjernet med en delete på aksen. Ingen grund til at inddele den i halve. Så der skal lige op, og der kan jeg så højreklikke, eller jeg kunne gå dobbeltklik på den. Og der er der mulighed, at en overordnet enhed skal gå hen og være en fast ener. Og når den er så gjort det, så trykker jeg lige på luk for neden. Så har jeg den der lavet på den måde, og så kan det være smart selvfølgelig lige at have lidt diagramtitel her på, som hedder noget med, det må jo egentlig være prikdiagram. Og når man har fået det ind, prikdiagram der, så kommer den der, så kan det hele her jo lige komme til at blive lidt, så skal vi lige have den her lidt mindre, og tilsvarende noget med nogle aksetitler jo. På den måde har jeg fået lavet et prikdiagram. Men hvis man nu ud af de her målinger gerne vil have lavet et stolpediagram, så er det lidt mere tricky. For hvis man lige laver den her om, det er et prikdiagram om, til et, hvor har vi et design, skift diagramtype, til, jeg vil gerne op og lave dem til stolper, kolonner, skal lige på OK til den, der har vi der. Så er aksen ud fra de data her ikke særlig pæn og jævn, og der er nogle talværdier, der hopper over, og sådan noget. Så det er ikke så vellykket. Det er fordi, der mangler en 12'er, og en 13'er, og en 14'er, og en 15'er. Og det skal vi så på en eller anden måde have indført jo. Så ved 11'eren, det var jo egentlig 2 11'ere. Men 12'erne, det var der ikke nogen af. 13'erne, ikke nogen af. Og vi kan se hernede, at det bliver fint på 0 dernede her. Nu har vi 13'ere, og 14'eren var det også 0 af. Og i 15'eren, der var det, så vidt jeg husker, kun en enkelt af. 16, det havde vi 3 af. 17, der var der 0. 18 var der 0. 19 var der 2. 20, 1. Og 21, 2. Se, nu er området her kommet udenfor. Så kan jeg lige komme ned og lige trække det lidt mere, og så har vi fået lidt mere. Overskriften her må jeg så gå hen og have blive noget med et stolpediagram. Og igen noget på akserne. Det var lige det for nu.